Hej og velkommen til en Minecraft Escape. Og i dag har jeg en ven med, og det er faktisk min første gang. Kan du godt sige hej? Hej. Hej, okay. Ja, lad os bare komme i gang. Vi er ikke hele dagen. Jeg trykker bare på den der oversmarte nøgen-knap, der hænger der på Skal væggen. jeg tage det? Du er først. Jeg skal først, mand. Der er dukke i hovedet på mig. Jeg skal fucking først, mand. Okay, Det er vi ret har noget kul og et eller andet, Kul. et eller andet brosten. Ja, jeg har fundet diamant. Nej, det må være vores point. Åh, Jeg får en brosten i den der. seriøst. Ja. Sejt. Jeg har diamant. Nu bliver jeg lidt diamant, okay. Ja. Og vi kører den i en lys række. Yes. Ja, hvordan kommer vi videre? Skal vi smadre døren? Jeg laver lige sådan en order smarty body-knap der, man lige skal træde på. Ah, smart. Se, you can do this. Ja, hvad har vi fået? Et stykke træ! Stykke 3. Hvor hyggeligt. Stykke 3. Har vi fandme fået planker, mand. Så er han bare videre. Jeg vil op først. Et stykke planke endnu. Der laver man. Hvor er vi ikke? Hvad fanden det var du? Ved jeg ikke. Der står der, die, fire. Så die, fire. Die in fire. Vi skal lave en workbench, tror jeg. Ja, det skal vi. Og så skal vi lave en spand. Sådan der. Så skal vi tage noget vand her, så skal vi også. Sådan der. Fuck. Og så smider det klamme vand der. Sådan en klamme vand. Ja, gå lige væk. Hvad skal jeg gøre med den der spand? Jeg har fundet jern og pinde i den der. Nice. Skal du ikke have webbenchen med? Nej, det er lige meget. Jeg skal i hvert fald have spanden med. Der er en kiste her. What? Hold det kæft, det er langt. Der er fandme langt ned. Jeg tror, vi skal hoppe. Fedt. Og det vil jeg prøve. Fuck! Au! Min tur. Jeg er død. Nej, hvor lol. Gud, hvor jeg så starter. Du starter bare et eller andet. Du kan komme herover. Skal jeg lige gøre sådan her. Det begynder virkelig godt. Jeg dør. Ja, det er en vildt god start. Der er blot. Eller vejen, nej. Men der Ja, det mangler slet ikke diamanter. Oh. Der er noget nu. Kan du se noget? Ja, jeg kan se alt. Jeg kan se igennem din hjerne. Tager du det der af i den der ovn der? Ovnen. Den ovn. Den der klamme sten. Der er mere diamant. Og fjer. Skal vi ud og svømme eller hvad? Hvordan fanden kommer vi derop? Ved jeg ikke, vi skal bare gøre sådan, at jeg tror jeg har prøvet sådan noget før, mener jeg. Vi skal bare fucking op af det her klamme vand. Nej, ja! Nej! Op af det her klamme vand. Svøm op af vandfaldet, det skulle være umuligt. Det kan man da ikke. Jo, man kan. Kan man det? Ja. Det går virkelig godt. Bare man tror på det, ikke? Jo, man tror på alt. Fucking røg. Nu skal jeg lige sætte mit headset. Så kan jeg ikke finde ud af det shit. Jeg kan ikke finde ud af noget. Jeg kan ikke finde vand hernede. Jeg er ved at drukne, mand. Jeg kan ikke se en skid. Ja, se dig. Jeg kan ikke se noget som helst. Det kan gå fremad. Ja, vi er snart oppe på toppen. Vi skal bare huske at trække vejret ind, man dør. Husk nu, at vi skal spise mad. Men jeg ved ikke, om vi får noget mad senere eller andet. Vi skal give os selv noget mad, for vi kan sådan set ikke overleve uden mad. Der burde han bare have lavet den lidt før. Ja. Men det havde han jo også. Men den her bane, den har bare været i lang tid. Jeg kommer. Bare kom op. Fordi at... jeg er oppe. Jeg er kommet helt op. Man sidder med at trække hårdt til, før man kommer op, mand. Træk i den. Ja. Jeg kan se dig dernede. Langsommere. Nej, okay. Svipper også opad. 200 år efter. 5 måneder senere. Nej, tidligere. Okay, video, hvis du bare er 500. Ja, ikke helt. Nu har jeg haft min første dag, har jeg godt nok gået, har misset den i cirka 50 år. Nej, jeg har fandme mange fødselsdage, du har misset, hva'? Yep. Og det er ikke sjovt. Yep. Jeg stjæler lige det vand der med. Jeg skal bare spørge ikke at rydde over, for jeg gider simpelthen ikke at stoppe det op igen. Hold da kæft, der er nogen, der godt kan lide billeder, hva'? Hvad skal vi så smadre det der? Nå. Så skal vi finde en vej ind. Der er en knap. Jeg fandt den. Nå, det var en god vej. Ja. Jeg holder et knap ind, så bare klik på det der håndtag der, hvis der er noget derinde. Var der et håndtag eller hvad? Ja, jeg trækker i den.
Jeg trækker i den. Det lyder ikke så sjovt. Okay, sådan der. Jeg samler bare alle de der billeder med, du siger... Der er jo endelig billeder her, synes jeg. Nej, ellers er det bare mig, der Ja, jeg ikke fandt en dør mere. Seriøst. Måske det er et hemmeligt rum, eller sådan noget, det ved jeg ikke. Jeg skal lige klikke på den smarte bot, der er lige der. Og en skattekiste. Så jeg skulle lige... Det var også et hånd. Det var sådan... Nej, det var bare for at komme ud. Fanden kan jeg ikke slå på de billeder? Men der er ikke nogen billeder. Jo, der er faktisk rundt omkring. Okay. Hvordan i land i Rullervej? Der er en dør. Endelig. Holy shit. Man, nu skal vi i matematik, man. Okay. Jeg hader matematik. Det er ikke fedt, det skal vi se. En eller anden gåde. Klipper det der håndtag, eller hvad ved jeg. Bare prøv at klikke på en af dem. Hov. Bare en ravage, det skal nok hjælpe. Ja, smadret døren. Hallo, om den dør, mand. Okay. Jeg synes, jeg skulle sætte et billede eller noget andet. Jeg ved ikke. Are you ready here? Der er noget her. Nej, der er ikke noget der. Står eller andet, vi skal klikke eller andet. Jeg ved fanden mod det. Skal vi bare smadre døren? Og smadre døren. Ja, det er kunne det være. Jeg skal fucking igennem den her dør, mand. Ja, de er gode, mand. Fanden. Okay, you really should not have made this far. Seriøst. Nå. Smadrer du døren? Den er fandme hård på den her apotekerhånd, jeg har, mand. Jeg er bare ordentligt slag med min hånd. Jeg skal fandme være med. Dum dør, mand. Og give den der dørklam tæv. Så, nu har den sgu snart. Så nu skal jeg kraftedeme vise, hvordan man ellers kommer igennem. Sådan, mand. Ja, mand. Det er en gratis dør, mand. TNT, jeg elsker TNT. Det sker det. Jeg tror ikke, vi kan tænde det. Jeg har ikke noget flint and steel. Hvad synes du det? Hey, vi kan lave en flint and steel. Jeg har faktisk jern og en pind. Den her. Shit. Rigtig bare. Jeg har noget her, værsgo. Dejligt. Nu slukkede den jo. Hvad fanden? Nå. Man skal bare ramme ned i det der vand. Man skal godt sådan her. Sådan. Au, for satan. Nej. Nej. Jeg synes, den her video går virkelig godt. Først så misser jeg, og så dør jeg. Hele tiden, 2 gange. Det er også den første video, jo. Ja, men det skal jo også altid sådan være lidt blød. Min første video var sgu heller rigtig lige noget. Ja, han øver sig jo. Jeg lever. Og lejrebål. Okay. Hvad står der? Hold da fest. Hvor er det derude, mand? Vi hænger jo med ud i luften. Den Skyward, eller hvad? Det kan godt være. Der kommer sådan noget TNT her, hva'? Nej. Så skal vi finde. Prøv at se herovre, der er en dør, smart dør herovre, ikke? Totalt sejt, man. Nu skal der ups. Ups, jeg ved ikke, hvad det skal være der mere. Jeg tror, der skal være et eller andet med den dør der. Jeg tror, vi skal få en måde til at åbne den. Det tror jeg sgu godt. Men hvordan? Det ved jeg ikke. Sådan der, eller hvad? Fuck skal vi gøre? Skal I sådan der, eller hvad? Ja, jeg har åbnet den! Fedt. Der stod, jeg skulle smadre et eller andet, så gjorde jeg det bare. Wow! Okay, du skal passe på her. Prøv at se, over ved loftet. Holy crap. Nej, jeg tror, jeg klapper det. Ud! Jeg har ikke set knapperne. Ja, nu skal vi være totalt stille, vi skal ikke gøre noget. Fuck, der rød TNT! Åbn døren! Ej, jeg døde, mand! Ja, jeg overlevede. Fuck, mand. Der er noget til en til tilbage. Der er hul i loftet. Hold da bedst. Der er mine diamanter. Au! Hvordan fanden nu kommer vi nu op fra det her sted? Jeg har 3. Men det hjælper sig ikke. Der er jord. Der er jord der. Så stjæler vi lige der jord. Nej, det er jord. Det gad sgu ikke at give sig. Sådan der. Giv os det jord. Så skal jeg bruge det til at komme op her. Der er fæk i banen. Ja, det vil jeg fandme godt. Har du stadig det der stykke bræt eller sådan noget? Nej. Det ligger her. Så bare nak det. Sådan der. Hvad nu? Hvordan fanden kommer jeg nu op? Sådan. Sådan der, ja. Men hvordan kommer vi så den der vej? Hvordan kommer vi videre? Fælder ned igen. Hvordan kommer jeg nu? Jeg fandt en vej. Seriøst. Ja. Jeg fandt den af mig her, jeg kan se den. Den webbench. Jamen, jeg er sådan glad for at se. Et håndtag. Ja,
Træk i håndtagets krunk. Nej, der er nogle spawner. Vi er jo ikke en zombier. Nå, det var det. Hvad står der her? Jeg kan ikke se noget. Jeg tror, vi har gennemført banen. Allerede. Jeg ved det ikke. Der er diamant, en diamant, og en pind, 2 pinde. Hvad skal jeg, hvis man smadrer det der jord, du står på? Det ved jeg ikke. Vi er i hvert fald ikke færdige nu, for der står det her. Nu klarede jeg så nemt frem, står der. Nu skal I bare vente til næste gang, så skriver han nu kan du kun grave, nu kan jeg jo ikke. Ja, det gør ikke noget. Kæft. Kæft, man har været nede en gang, han har fået lavet her, mand. Ja. Han har kede sig. Vi graver og graver og graver. Ja. Kæft, det tager lang tid. Jeg har forsamlet 10 år. 11 år. Sticks, man, jeg lige slår folk i hovedet med. Au. Stod mig i hovedet. Smæk lige i face. Der skete noget. Det kan jeg se. Har vi en fakkel eller noget andet? Har vi en fakkel? Ja, jeg har pinde og jern. Men vi kan komme. Oh shit! Hvad er der? Hvad er det? Er det? Nå, så kan jeg godt forstå, at vi ikke skal komme videre. Lad os se, hvad der står. Yay! Vi klarede den. Vi klarede den første, står der. Der er en åbenbart også 2. Der er også 2 af den samme. Ham, der har lavet den samme. Se et billede. Det er godt. Ja, men så er den åbenbart slut. Allerede. Ja. Ja. Så må vi hvad der hedder, downloade den nye og lave en video om den også. Yep. Og så lægge den her ud, ikke? Ja. Nå, men jeg håber I kunne lide videoen. Se senere. Hej.